For det er jo fordi, det fylder så sindssygt meget. Ja, man kommer til at overskrive en anden en, gør man ikke? Hej, hej. Hej, ja. Man kan jo gå ind i utilityen, hvis man og så indlæse, og så lader den generere et nyt kort, men det er ikke sikkert, det er så godt. Eller så laver en backup af den anden kort, kalder den old. Ja, ja. Men den der, jeg har sendt til dig, den har et andet navn. Den hedder bare NB. Nej, men det jeg har gjort, det er bare, at jeg har fjernet alle farverne på den. Problemet er måske, hvis man læser den anden ind, bare så er der ikke hukommelse til at skifte. Jo, det, man kan bare skifte, når den er kommet. Det er jo fordi, når man logger ind, så er den crasher. Ja. Man skal lige vælge det der gråtone, inden man logger ind. Så kører det uden problemer. Okay. Ja, det er slæbehøjde. Man bliver slæbt til 1700, så man kan jo starte direkte. Ja. Du er disconnected, kunne jeg se. Du har 2 minutter tilbage, Morten. Jeg er ikke disconnected. Jo. Stod det her. Okay, jeg prøver det igen. Har I 1 minut? Ja. Nu er du connect. Har du valgt det gråtone kort? Nej, men jeg skal ikke komme så langt endnu. Hvad siger du? Jeg skal ikke komme så langt endnu. Nå, har du ikke fået hentet den der zip-fil? Jo, jo. Så bliver du disconnect. Er der noget værre skrøjt der? Ja. Yeah.
Det var vist aldrig meningen med kondor og landskaberne skulle være så store. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg kan slet ikke komme ind i det. Jeg håber da snart, at den toer, den kommer. Så jeg prøver lige at have den der Café Creme i stedet for. Ja. Jamen har du... ja, okay. Jeg har pakket den ud, og jeg har set den der grå mappe, og de sidste to gange, der kommer slet ikke så langt, så begynder den at gå ned. Kan Creme det ofte ud for sent? Jo da, jo da. Nå, så skal man ikke bruge tid på det i hvert fald. Ja, det er jo en skam, du bor så langt væk, for jeg har en græsplæne, der skal klippes. Jo tak, og tak for det gode tilbud. Apropos. Det er ikke den weekend, der kommer nu, men efter påske og den weekend, der kommer der, der har vi møde på Arnborg i kommunikationsudvalget med henblik på at prøve at se, hvordan kan vi gøre kommunikationen bedre i unionen. Ja, den weekend, der sidder jeg så i Chennai, så der kan jeg ikke rigtig deltage. Nej. Chennai, det er i Sydindien. Det er fandme langt, ikke? Ja, det tager sig på tirsdag, og så er der på tirsdag til fredag. Men rent jobmæssigt? Ja, det er rent jobmæssigt, ja. Okay. Jeg har et team derude, der sidder og så skriver software for mig. Ja. Kunne de ikke lige skrue sådan en ny Condor sammen ret hurtigt? Det kunne da ikke være så vanskeligt. Nej, det er nu ikke lige den slags software. Software er vel software? Ja, giv det bare så vel. Men det har du ret i. Nej, vi har et kontor derude på lige omkring 3.000 mand. Og jeg har så et team på en 7-8 mand, der sidder og så laver software for os. Ja. Jeg sidder også og udvikler noget sammen med en i USA, altså jeg programmerer slet ikke, altså det er... Men at kommer ind med indspil til, hvad der kunne være smart, og hvad der kunne være mindre smart, sådan noget. Ja. Lige nu, der kører de med 35 grader derude. Oj. Så skal man have en halv liter vand stående ved siden af. Ja, det er ja. Så det er, lad mig se en gang her, 35, måske nogle gange lidt op mod 40. Nattemperaturen bliver lidt omkring. Ja, det er sjældent under 25. Og ja. Men det er den forkerte sæson. Man skal faktisk have den ud en måned i stedet for. Eller halvanden måned. Okay. Er det så... Ja. Bliver det en eller anden temperatur, eller? Overhovedet ikke. Der er bare endnu varmere, men så er der mango. Okay. Ja. Den har 20 eller 25 forskellige arter. Ja. Og det har jeg intet at gøre med dem, man får i Danmark, hvis man er sådan noget. Jamen det er altså, de der lokale grøntsager og sådan noget der, der får lov at stå ude og blive modnet på den rigtige måde, det er altså langt bedre. Ja.
Nå, jeg vil springe ud igen. Det er en god flyvetur. Jo, tak for det, Morten. Hej. Hej, hej. Thank you.
spilder man fandme der meget tid på det her ved at prøve at kravle op her. Du var gået hen til skyen med det samme. Hvem er kommet herhen, Chris? Det er helt umuligt at centrere den der hen. Ja, det fandt jeg ud af. Jeg kom da 500 meter højere op, men det tog fandme alt for lang tid jo. Så dør den selvfølgelig. Det er klart. Må man bare gå herhen fra en start? Jeg lå i Malokke af EV1 der. Tænk, den er nok ny og frisk og bedre. Ja. Overvejer næsten at gå tilbage og starte igen. Ja. Nu prøver jeg at se, om den her kan give noget. Jamen, de leger og drejer der rundt der foran i hvert fald. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget de stiger. Og bare man skulle have kørt på kant i stedet for. Ja. Måske, det ved jeg fandme ikke. Hvad gør man? Der er ikke ret langt tilbage. Det er jo også af helvede til med den sky her nu. Ja, det er det. Kører højere. Den er god. Ja, jeg ved det godt.
Men så er man jo nødt til at tage den til top, når man nu har besluttet det her. Ja. Jeg har tømt for gyroen også. Den er nok ja. Ved at bruge lidt strøm til. Afgjort. Man fod hjem og så starte igen og så køre ud og tage den lille ny der står derude. Man skal bare sige at jeg fortsætter i den her. Ja. Prøv at se om jeg kan komme op i skyen her. Jeg ligger i 3070 nu. Jeg ligger i 27. Der er måske mulighed for at komme i 3500 eller mere. Ja. Er du i basen? Ja. Basen ligger i 3100 cirka.
Ja, men det blev der til 3900 meter. Jeg kunne slet ikke finde ud af det heroppe i skyen. Så må du træne lidt mere med horisonten. Ja, det er ikke andet for. Ej, jeg kom der i 33. Ja. Ja. 9 faster to go on the ridge, I see. I have better can scope. Oh. Oder wie Jolun halt komplett hinten hin, wo diese kleine Ausschachtung ist. Jeg tror, han har fanget den gode en hen. Der hen har med ved et der. Ja. Thank you.
den giver fint. Han er lige om et øjeblik. Problemet er, at han ligger bøvler rundt, og han er ikke den sjoveste, der ligger og flyver sammen med ham AB1. Nej, han er altså ikke god til at centrere bobler. Hvad hvis det er 016, der ligger og dirigerer? Der er man sgu bøvl. Here they're about one half.
Og mit PDA-kort, så er det ikke brugbar her nu. Ej, du kan jo kigge ud af cockpit. Ja, ja, men jeg kan jo ikke se, hvad der skal ske efter. Ej, men det bliver højt, ser det ud til. Ja. Jeg tror, vi skal gå op i den sky. Ja. Jeg tror også, den der som LS har. Ja. Ja. Jeg skulle ikke færdig. Nej, det gjorde jeg sgu heller ikke. Kommer noget her. Det er vist bare noget skræmt, eller hvad? Nej, tror jeg ikke. Ja, jeg ved det sgu ikke rigtigt.
Ja. Ja, tillykke, Chris. Next. Det overlevede jeg ikke, det her. Det holder godt spørgsmål. Jeg mangler lige 300 meter for at kunne komme rundt i den pas her, tror jeg. Ja. Men jeg flyver ren modvind, det er noget shit. Ja. Landing. Check. Thank you.
Ja, men jeg vil sige, så må jeg minde tak for deltagelse. Hvad, kommer der noget her i aften, eller hvordan er det? Der er nok Fast and Furious 2. Ja, det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at se, hvordan det holdes. Ja, det er fint, Chris. Er det Jonna? Hej. Hej. Yeah, with my altitude, I went down to a third turn point and followed the reds to number 2. Yeah. I went down to third.
Yeah, I think you have the altitude to go direct. Very good here on the south side of the turn point. Thank you.
Yeah, good. It's very good. Thank you.
Ich bin hier. That was a difficult fight. No. Ja, schön mit dir zu fliegen. Ciao.